Væringe. På halvøen Hindsholm nord for Kerteminde finder vi herregården Væringe, der har været i familieeje siden 1700-tallet, og i dag ejes og drives af Niels Juel Reventlow. Frivillige landskabsfredninger og en stærk interesse for at bevare og styrke kulturhistoriske værdier har gennem generationer formet Væringe til den velbevarede helhed, den er i dag. Stedet er derfor en naturlig ramme om et planlagt videnscenter for bygningsbevaring. Visionen er at skabe et center for rådgivning og handel med materialer til bygningsbevaring. De historiske bygninger skal danne ramme om et besøgscenter. Her bliver der værksteder, plads til at holde kurser, seminarer, udstillinger og gennemføre events. Der bliver etableret en netbutik, og en videnportal skal samle råd fra eksisterende centre og rådgivere og sikre, at centret når bredt ud til både private husejere, håndværkere og rådgivere. Centret vil give nem adgang til gode materialer og dermed bygge bro mellem viden og praksis. Et arbejde som Væringe i kraft af sin velbevarede fremtoning selv er et fint eksempel på. Realdania støtter projektet, fordi et nyt videnscenter for bygningsbevaring vil skabe yderligere aktivitet i området og understøtte den aktive bevaringsindsats, som allerede kendetegner stedet.